حبيبي يا مايك يا وضع. اوكي حبيبي يا بابا يا فيجا يا اوكي. Vad vill du nu? Vad vill du? بابا Vad? ska vi نروح على الحفلة؟ حفلة ولد؟ ولا حيوان ولا حيوان ولا حيوان يا كلب يا حيوان. هاي شلونك حبيبي؟ شو والله؟ ايدي؟ يعني هسه اسال ابوي. ايه بس والله اتخوياك ابوي. انا شو ابو ما؟ يا اسبهم بي. طيب يلا يبا نروح الحفله اليوم ويا صاحبي. الحفلة والله يا عمو والله اسمع يبا. Ja, hej Peter. Er det party? Er det rigtigt? Ja, jeg kommer. Ja, jeg må godt have det lige meget. Hej far. Hej søn. Må jeg godt gå til party? Ja. Ja, selvfølgelig. Skal du, har du brug for nogle penge? Nej, det er lige meget far. Jamen selvfølgelig. Hyg dig. Du må hygge dig. Ja. Hej. Hej. Vi ses i morgen. Ja. Det gør vi. Vi ses bro. I morgen du kommer og ringer på min dør. Okay, habibi. طيب يلا ses. Ja, find ud af. Ahmet! Hvad er der? Kom lige. Jeg gik op ad trapperne, ikke? Lige pludselig jeg fandt en pund. Prøv at se. Der er penge. Hvor bare? Ja. Fuck. Ja, vi går over til at show up. Ja, Lad os prøve at se. Fuck Karl, Det er Karl, mand! Ja, men det er min nabo. Fuck Karl, hvad gør du? Fuck Karl, I morgen klokken 5. Ja, i morgen. Du har en god dag. Ja, tak imod. Peter, jeg har fundet en pund. Nej, det var da ikke godt. Nej, eller jo. Nej. Der ligger 500 kroner i. Tror du, hvis vi tager den tilbage? Det er fordi, det er Karl, min nabo. Vi giver dem til Karl.